Vi vil nu forklare lidt om bogføring. Når vi bogfører, bruger vi et system, der går ud på at debitere og kreditere. Ved at tage eksempler inden for omkostninger, indtægter, aktiver og passiver, vil vi nu illustrere, hvordan man bruger systemet. Saldoerne i kontoerne omkostninger og aktiver forøges, skal det debiteres. Når indkomst og passiverne forøges, skal de krediteres. Når det så er, at indkomst og passiv formindskes, så skal det debiteres, og når omkostninger og aktiverne formindskes, så skal det krediteres. Lad os fx sige, at indehaveren starter med at indskyde 50.000 kroner i virksomheden. Lad os fx sige, at indehaveren starter med at skyde 50.000 kroner ind i virksomheden. Dette påvirker to konti. Først ser vi, hvor pengene kommer fra. De kommer fra indehaveren, og derfor står virksomheden nu i gæld til ejeren. Dette skal vises i passiverne, som indikerer virksomhedens gæld. Derfor krediterer vi 50.000 kroner på kapitalkontoen i passiverne. Derefter vil vi se, hvor pengene går hen. Pengene er overført til virksomhedens bankkonto. Bankkontoen står i aktiverne, da aktiverne viser de værdier, virksomheden har investeret i. Derfor debiterer vi 50.000 kroner på posten bankkonto i aktiverne. Det er vigtigt, at hver gang vi har en overførsel af enten penge, varer eller noget andet, at vi så mindst berører to kontorer. Derudover er det vigtigt, at vi både debiterer og krediterer, og det skal samlet være med et lige stort beløb i hver. Vi tager nu et eksempel. Virksomheden ønsker at investere i nogle varer, som skal sælges videre i forretningen. Disse varer er købt på kredit. Altså står virksomheden nu i mere gæld, og derfor krediterer vi 30.000 kroner i varekreditorerne. Varerne bliver lagt på varelageret, og derfor debiterer vi 30.000 kroner i varelageret i aktiver, da varerne er noget, der har værdi for virksomheden. Jeg har det i varelageret, og så skulle vi have 30.000. Nu tager vi et nyt eksempel. Forretningen har nu haft åbent sin første dag og har haft en omsætning på 10.500 kroner. Nu har vi altså fået nogle penge ind i virksomheden. De er lagt i kassen, og derfor skal kassen, som er et aktiv, debiteres med 10.500 kroner. For at få de penge har vi dog givet noget fra os, og det er varer. Vi har altså solgt varer, og derfor krediterer vi i posten varesalg, som er en indtægt med 10.500 kroner. Samme dag har virksomheden også fået nogle regninger ind ad dørsprækken. Der er kommet en regning på husleje, en regning på noget inventar, som de købte for en måned siden på kredit, og så er der kommet en regning på en bilforsikring. Alt det der er omkostninger for virksomheden. Omkostningerne bliver betalt via overførsel fra bankkontoen. Den samlede pris for alle regningerne er 8.000 kroner. Derfor krediterer vi bankkontoen med 8.000 kroner, fordi værdien på bankkontoen bliver mindre af at betale udgifter. Hver især skal to af omkostningerne debiteres i omkostninger på hver deres konto. Og den sidste, nemlig med leverandøren af inventar, skal vi kigge på vores gæld i passiverne, så man kan se, hvad pengene er gået til. 1.600 kroner af de 8.000 kroner er til bilforsikringen, og derfor skal der debiteres med 1.600 i posten bilers driftsomkostninger. De 3.900 kroner af dem er til husleje, og de skal debiteres i lokale omkostninger. De resterende 2.500 kroner er regningen fra leverandøren af inventaret, og denne omkostning er allerede registreret i omkostninger, da vi købte inventaret. Her skal vi kigge på passivsiden og registrere, at vores gæld er blevet 2.500 kroner mindre. Derfor debiterer vi med 2.500 kroner i andre kreditorer. Nu har vi igen berørt to konti med hver af regningerne. Både krediteret og debiteret for det samlede beløb i alt. Reglerne for bogføring er altså: man skal altid debitere og kreditere for det samme beløb samlet. Et hvert bilag vil altid berøre mindst to konti. Hvis en indtægt forøges, skal kontoen krediteres, og det samme med passiverne. Hvis der er en omkostning, skal den debiteres, og det samme med aktiverne.